Kære alle, mit navn det er Christian Olkjær Rode, og nogle af jer har jeg talt med, mange af jer har jeg talt med, men der er også andre, jeg ikke har fået talt med endnu. Jeg er blevet valgt som ny formand for bestyrelsen, og det er jeg rigtig glad for. Jeg har et barn i 2. klasse, og jeg har et barn i den nye spireklasse. Jeg har siddet i bestyrelsen i 1 år, og før det har jeg været 2 år i forældrerådet. Bestyrelsen har også valgt ny næstformand. Det er blevet til genvalg til Jørgen Vibe Andreasen. Og så sidder der også andre stærke kræfter i bestyrelsen. Amalie, Andreas, René, Ditte og Sune sidder også i bestyrelsen. Og I kan læse om os alle inde på hjemmesiden. Selvom holdopstillingen den er blevet lidt ændret, så er arbejdsdelingen mellem bestyrelsen og ledelsen stadigvæk den samme. Og ledelsen de er selvfølgelig med på alle bestyrelsesmøder, sådan så vi sikrer et tæt samarbejde om vores fantastiske skole. Og derfor så er jeg heller ikke alene i dag. Ved siden af mig står skoleleder Peter. Hej Peter. Hej med jer. Og Peter, kan du ikke sige lidt om den arbejdsdeling, vi har mellem bestyrelsen og ledelsen her på skolen? Jo. Bestyrelsen det er skolens overordnede ledelse. Det er også bestyrelsen, der i sidste ende er ansvarlig over for ministeriet, og det er bestyrelsen, der er min arbejdsgiver. Så hvor bestyrelsen tager sig af de overordnede linjer, så er min opgave at tage mig af den daglige drift, den pædagogiske ledelse, personalledelse, økonomisk ledelse, alt hvad der hører til konkret ledelse af en skole. Og hvis man så er forældre og gerne vil have skolen i tale, hvem kontakter man så egentlig? Jeg var lige ved at sige, at man kan jo både kontakte dig som formand, man kan også kontakte mig. Som udgangspunkt vil det jo altid være mig, fordi det er mig, der et eller andet sted også har opgaven i at agere på det, der måtte være. Men jeg synes også, vi er gode til og har kutyme for at være gode til, hvis henvendelsen kommer det ene sted og bør høre til den anden sted, jamen så taler vi sammen, og så løser vi den vej. Men døren er altid åben. Godt. Og nu står vi her i SFO'ens nye lokaler, som I måske kan se, og det er jo et meget, meget synligt bevis på det store forældreengagement, som er her på skolen. Mange forældrekræfter de bliver også brugt på mindre ting, mindre synlige ting. Nogle deltager på arbejdsdagene, nogle bærer en kage til et trivselsarrangement. Og vi er en skole, som er afhængig af forældreengagement. For uden det, så vil vi ikke bevare vores fællesskab, vores lille skolekultur. Og uden forældrekræfter, så vil der være en masse ting, der vil være en masse ting, vi måtte undvære. Fordi vi simpelthen ikke kan købe os til det. Det rækker økonomien ikke til. Så forældreengagementet, det er afgørende. Det er vigtigt. Og derfor så har vi i bestyrelsen også valgt at lave, hvad man måske kan kalde et lille service-check her i løbet af efteråret. Og ikke fordi noget er i stykker, men for måske at kunne skrue eller efterse de steder, hvor det måske kniber lidt. For hvad efterspørger vi egentlig forældrekræfter til? Og hvorfor? Alle initiativer, de er jo opstået ud fra et godt ønske om at hjælpe skolen. Men nogle gange, så skal man lige stoppe op og kigge på tværs. Så vi fortsætter vores snakke her efter sommerferien. Vi taler med forældrerådet, vi taler med personalet, og så vender vi tilbage. Men der er allerede noget, vi har besluttet at skære væk nu. Vi afskaffer de 2 rengøringsdage og køber i stedet 1 hovedrengøring, som vil finde sted her over sommeren. Og det gør vi som en start på at få prioriteret, så vi bliver endnu flere forældrekræfter til det allervigtigste. Så det var det, jeg gerne ville sige til jer i dag. Det blev ikke sidste gang, I kommer til at høre om det her. Vi vender tilbage, og vi vender også tilbage med yderligere videoer. Og så vil jeg ellers gerne ønske jer en god sommer, og vi ses måske til sommerfesten her på torsdag. Tak skal I have.